Corona er rigtig slemt. Men det er rigtig slemt, fordi man må ikke gå i kirken. Og man må ikke varme sig nogen steder. Man må heller ikke købe en falafel og sidde og varme sig der. Man kan heller ikke gå på en bar og købe øl og varme sig. Så der er rigtig mange også, der hænger på gaden. Vi har lige nu en seng at sove i resten af året, heldigvis. Og så ved vi ikke, hvad vi gør. Men der er rigtig mange, der ikke ved, hvor de skal sove, hvor de skal tisse, hvor de skal spise, hvor de skal gå i bad. Og også når de har en sølle kontanthjælp, og hvor de førhen varmede sig på bibliotekerne og kirkerne, de er lukket og slukket. Er du for mange i en kirke, så bliver du bedt om at gå, og du skal have maske på og alt muligt. Du kan ikke engang trække vejret, mens du beder til Gud. Altså jeg nægter at bære maske, og jeg sagde til hende, nej, det behøver jeg ikke, det er Guds hus, og jeg tror Gud er okay med det. Men det er forfærdeligt, at man skal presse sig igennem, men det er Guds hus. Eller at man ikke kan komme i Guds hus. Og de kirker, hvor man måtte sove i før, der må man ikke, eller mindre, eller der er mere kontrol, og man er nervøs for at komme ind, fordi man skal mundbind på alle steder. Det er altså rigtig svært som hjemløs, altså at lige pludselig være inde, når man er så vant til så meget luft. Man har det tit bare varmt og svært med at trække vejret i små rum, hvis man har været hjemløs så længe. Og som allerede før har haft noget med angst, som øger angsten, og corona har også forsøgt at fuck med vores hoveder på gaden og gøre os mere angst. Men jeg kan godt se, at corona er ikke så slemt, der sker altså noget større end corona. Og folk lider, og folk dør, og folk går sultne, og folk går hjemløse, og det snakker vi ikke om. Vi snakker om coronatallene, folk. Vågn op, Danmark. Altså, vågn op hele verden. Hvad sker der?